Velkommen til SelectNexts præsentation af Business Intelligence. Vi vil lige kort gennemgå nogle scenarios, hvordan det opsættes, og så vil vi også lave en demonstration bagefter real time for set ud fra en brugers synsvinkel. Business Intelligence, det kommer jo ikke af sig selv. Der skal nogle informationskilder. Disse kilder her kan komme fra eventuelt en produktionsafdeling, en økonomiafdeling, en research and development afdeling eller direkte fra kunder. Alle disse informationer samles i Business Intelligence systemet, som igen giver mulighed for at lave forskellige former for rapporter i søjlediagrammer, linjediagrammer, lagkagediagrammer eller gode gamle tabeller. Hvis man kigger på produktionen, jamen så har man mulighed for at se på lagerbinding. Man har mulighed for at se på enhedsomkostninger. Man kan se, hvor lang tid tager hver forarbejdningsproces. Og man har mulighed for at beregne størrelse på råvarelager, halvfabrikate og færdigvarelager. Økonomiafdelingen, der er mulighed for at udregne nøgletal, likviditet, pengestrømme og lave rapportering til ledelsen. Research and development, jamen der har man mulighed for at se, hvor lang tid tager det at udvikle et nyt produkt. Man kan lave test af produktet, altså kvalitetskontrol. Man har mulighed for at udregne en gennemsnitlig timepris. Og man kan også teste markedet. Det forstået på den måde, at man har mulighed for at gå ud og spørge users, hvad vi betalt for det her produkt, eller den her ydelse. Og alt det her sammenlagt, det er jo så login-omkostningerne, som det bliver til sidst. Kunder, jamen der har vi så omsætningshastigheden. Vi har kvalitetssikring. Vi har tilfredshed. 70% står det i parentes, det er fordi, at 70% af de kunder, der vælger at forlade en butik, virksomhed, det er simpelthen på grund af utilfredshed, dårlig behandling. Så derfor så er det vigtigt, at kvaliteten er i orden. Varerne bliver leveret til tiden. Der er de rigtige beløb og fakturaer med videre. Indtjening, hvor meget tjener vi per kunde? Hvad er vores omkostning per kunde? Og relationsopbygningen, hvad koster det at opbygge en kunde, få en ny kunde i hus med antal besøg, tilbud med videre? Hvad koster det at vedligeholde kunden også i antal besøg? Derfor skal man vælge Business Intelligence. Det er fordi, at data hentes direkte fra kilden i systemerne. Det er en automatiseret proces, der skal ikke ansættes nogen til at lave manuelt udtræk. Der er ingen fejl i rapporterne, de kommer direkte fra kilden. De er ens, det er den samme type rapport, man får hver gang, det vil sige, at man skal ikke sætte sig ind i et nyt setup. Excel-ark kan jo have fejl, forstået på den måde, at hvis man har store Excel-ark, jamen så, hvis man har formler i, der er meget kompliceret, og der sker en eller anden fejl i nogle af de formler, så er det meget svært at finde, hvis man overhovedet kan, og så er der de fejl, og det betyder så, at man træffer grundlag på forkerte beslutninger på simpelthen forkert grundlag kvæg, at man ikke har de rigtige tal. Og det giver selvfølgelig også mulighed for grundlag for benchmarking, fra periode til periode, kunde til kunde, medarbejder til medarbejder osv. Man kan også inkorporere balance scorecards. SelectNet, jamen vi har erfaring med Business Intelligence og kan implementere et nøglefærdigt projekt. Vi er Microsoft partner. Kig ind på vores hjemmeside, der kan I se meget mere information. Ring eller skriv til os, vedrørende spørgsmål osv. Og vores telefonnummer, det er også hernede i bunden. Så går jeg direkte til demoen af systemet. Det som vi kan se her, det er en helt almindelig browser, vi laver det i. Den browser går over på serveren og får alle de her rapporter. Det som man skal lægge mærke til her, det er en end user. Det er sådan, så det kommer til at se ud for den endelige slutbruger. Vi kan kigge her på den type rapporter, der er. Vi laver drill down over. Det der sker, det er, at mens vi sidder og arbejder her, jamen så on the fly, så bliver rapporten simpelthen genereret. Og som man kan se her, jamen så går man ind på forskellige kategorier. Tryk på en knap og sige, jamen fint, det vil jeg gerne kigge på. Det lukker vi lige igen.
Hvis det er store rapporter med masser af drill down, så har man mulighed for at eksportere det til forskellige andre formater. For eksempel Excel. Fordelen ved at gøre det, det er, at man har mulighed for at tage det offline, eller sende det videre til en kunde, som måske har bedt om at få nogle informationer. Og den vej rundt, jamen, så arbejde videre med sagerne. Der kan jo være mange forskellige motivationer for det. Men hvis man kigger herover, så beholder man egenskaberne med sit Excel-regneark, og det er jo super godt. Hvis man kigger videre på et andet projekt her, jamen så har vi så noget salg her, og hvis vi går ind og kigger på den her rapport, så bliver den genereret. Det er så en salgsrapport, som har mulighed for at inkorporere noget grafik. Sådan, vi har stadigvæk vores drill down herovre i venstre side. Jeg skal lige sige, at vi kører altså stadig i browseren her. Og derudover, jamen, så har vi så altså også mulighed for at få lavet nogle tabeller herovre. Her der er det så et søjlediagram, det kan vi så også eksportere for eksempel til, lave lige en pdf her. Upti. Så bliver den genereret. Fordelen er jo med pdf'er, at de er rimelig statiske, og der kan man gemme det til senere brug, eller man kan også sende det videre til en kunde, som har forespurgt på disse ting her. Og der får vi så pdf-filen, kan vi se 58 sider har den genereret nede på bunden. Side 2 her, jamen der får vi simpelthen også vores grafik med, så det er jo bare super godt. Se en gang her. Hvis man så går videre til en anden type rapport herover, det er en meget stor rapport. Den er lavet rimelig stort udtræk her. Vi kan se hvor hurtigt det gik. Prøv at se her. Vupti, sidste side, 553 sider har den genereret. Det har vi så også mulighed for at lave en akrobatfil på. Det kan vi lige prøve at se hvor hurtigt det går. Så er det, arbejder den nede på serveren. Jeg genererer en pdf. Og det tager så lidt længere tid, kvæg at vi jo har væsentligt større datamængder. Men det, man skal lægge mærke til her, det er direkte fra kilden. Det vil sige, hvis der var kommet nogle ændringer, så ville de slå igennem med det samme. Og så har vi så vores pdf-dokumenter, som man kan se hernede i bunden. Grunden til, at det tog så lang tid. 1241 sider genereret. Vi går tilbage, fordi der er nogle forskellige ting. Man kan jo lave grafer og så videre. Så går jeg og kigger på graferne her. Jamen, så bliver det simpelthen også genereret nogle tal herover, man har trukket ud, og så har man et søjlediagram stående, liggende, og også et lavkagediagram. Det har man også mulighed for at eksportere til for eksempel en Adobe, og der beholder man jo så de forskellige egenskaber. Hvis man for eksempel kigger på grafen hernede, jamen, så synes jeg det ser meget godt ud, sådan som lyset det falder. Og alle de egenskaber, dem får man simpelthen også med i sit Adobe dokument her. Det kan også overføres til Excel, hvis man gerne vil det, og arbejde videre på sagerne der. Sidst men ikke mindst, jamen, så er der speedometeret, hvis man skal have et meget hurtigt overblik. Går det godt eller skidt, hvordan ligger vi budgetmæssigt 0 til 100? Det er så i det her tilfælde, man kan også lave en anden skala, og det kommer til at se sådan her, det står 0 i øjeblikket, men det skal selvfølgelig op på 100. Det var vores demonstration af Business Intelligence systemet. Vi håber i hvert fald, det har givet et indblik i, hvor nemt det er at have mere at gøre for slutbrugeren, fordi det er simpelthen det drejer sig om. Men kontakt os, hvis der er nogle yderligere spørgsmål, så vender vi tilbage med et svar. Tak fordi I vil bruge jeres tid på at se vores præsentation.